Den 27. september er uniform på job-dag. Her kan alle I, der er soldater af reserven eller frivillige i hjemmeværnet, Beredskabsstyrelsen og Kystredningstjenesten, tage på job i jeres uniform. Dagen er nemlig en hyldest til jer, som trækker uniform, når Danmark har brug for jer. Dagen skal bidrage til at skabe opmærksomhed om den vigtige indsats, I yder for Danmarks beredskab og sikkerhed. For det samlede forsvar er afhængig af både jer, såvel som det civilsamfundets villighed til at tage ansvar. Det er ikke nogen hemmelighed, at vi som samfund står over for en række store udfordringer. Vi har oplevet et aggressivt Rusland, der har angrebet og overfaldet Ukraine. Vi har oplevet cyberangreb, sårbarhed i vores kritiske infrastruktur, forsyningsproblemer, pandemier og ekstremt vejr. For at vi kan takle alle de udfordringer, så har vi brug for alle soldater af reserven og for alle de frivillige i beredskabet og i hjemmeværnet og i Kystredningstjenesten, jer som vi samlet set kalder reservestyrken. Tak for jeres indsats for Danmark, og tak for jeres arbejdspladser, der støtter op om jeres tjeneste.